Her følger vi slyngelorkestret Lausanneana til deres første koncert i år. Nu skruer vi tiden tilbage til maj og kigger indenfor på orkestrets første øvedag. Hver tredje torsdag kører ca. 60 amatørmusikere fra hele Jylland hundredvis af kilometer for at komme til Nørre Snede og øve med slyngelorkestret Lausanneana. Et ikke helt almindeligt orkester. Der er noget over det orkester, som er vanskeligt at forklare. For folk kommer fra hele Jylland, og det er alle mulige erhverv. Det er også alle mulige niveauer. Men når vi sidder der, så er vi altså bare en stor familie. Og så er det altså nogle gavtyve, de fleste af dem. Og vi har det mægtigt skægt. Vi er så glade for at se hinanden. Når det nu kun hver tredje uge eller mødes, så har de så meget, de skal sidde og snakke om. Så kniver det samtidig med at koncentrere sig om at se på dirigenten, og så har de lidt, de skal sidde og sludre om indbyrdes. Der er ingen specielle optagelseskrav for at komme til at spille med slynglerne, og alderen i orkestret spænder fra 13 til 83 år. Orkestrets næst yngste medlem er 21-årige Jens Sandager fra Give. Han har været med i orkestret fra han var 15 år. Ved siden af Lausanneana spiller han blandt andet op til bal. Om søndagen spiller han op til Vor Herre som organist i Vonge og Østerkirkeby. Jeg begyndte med guitar i skolen for en 12 år siden cirka. Og så spillede lidt klaver og orgel deroppe, sådan lidt for sjov, og så i nogle sammenspilsgrupper. Og så gik jeg så over til musikken for alvor nu. Men egentlig kan man sige, at du er selvlært fra starten, ikke? Og sådan delvis kan man jo da. Jeg har fået undervisning af Henrik Rønnø i noder, og går nu i Løben Kloster Musikskole som organistuddannelse, hvor jeg lærer både det ene og det andet. Men du har været organist længe? Ja, det blev 4 år hertil. Inden du har fået uddannelsen? Ja, jeg hopper lige ud i det. Jeg spiller til bal og andre fester. Det hænger godt sammen med kirken. Hvordan det? Jo, når man har prøvet det ene, så vil man gerne i kirke, og så er det omvendt også. Så sidder du altså og spiller til klokken 3-4 om natten, og så går du direkte i kirke bagefter? Det kan ske, jeg er lige hjemme og sove først da. Har der været tid til fodbold og piger også i dit liv? Nej, jo, jeg har spillet fodbold. Det er godt nok mange år siden. Det blev jeg hurtigt træt af. Nå, hvorfor? Det gad jeg ikke rigtigt. Det med motion der, det er jeg ikke så vild med. Så det er det. Og det med pigerne, er der tid til det? Ja, det er det også, ja. Du tager dem måske med, når du spiller til bal? Nej, det gør jeg godt nok ikke. Har du så ingen ambitioner om at komme ind og spille i et professionelt orkester? Ikke balmusikere, som det er i hvert fald. Det vil jeg helst køre mit eget løb med. Så jeg bestemmer mig selv over, hvad jeg tager, og hvad jeg ikke tager, og hvornår det skal være, og hvornår jeg skal holde fri. Så det og slyngelorkester, det kører, det kan jeg godt lide, og det kører på et godt plan. Ikke noget med Aarhus Symfoniorkester? Nej, eller? Det kunne jeg ikke tænke mig, nej. Det kunne jeg ikke. Fortille. Jeg skal nok sige noget. 1, 2, 3, 4, 5. To slag, tak. Formålsparagraffen for Lausanneana er at gøre publikum glade. Derfor er repertoiret let og munter musik. Men selv let musik kan være nok så svær at spille.
De er svære, de der. Fordi de skal på en gang være kort, og så skal de være klangfulde. Det er svært. Prøv lige at tage den på tredje takt. Altså, jeg er født optimist, og jeg har en eller anden stærk tro på, at lige før koncerten, så kommer det. Og det kommer meget tæt på. Og man skal lade være med at bruge det med, at det er amatører som en undskyldning. Der skal altså adrenalin, det skal simpelthen fare rundt. Og der skal bestilles en masse. Det skal der selvfølgelig hele tiden. Men den får altså lige en ekstra tand. Og så er det altså på søndag, at vi får se, om øvelsen har gjort slynglerne til mestre.